henne, ikke? Her hos os, der er det ikke morgen, det er aften. Vi har lige spist frikadeller og hygget. Vi ville ønske, vi var hos jer. Sådan en skøn sommermorgen. I får lidt erstatning her. Det er så yndigt at følge sad for to, som gerne vil sammen være. Der er med glæden han dobbelt glad, og han om sorgen så tungt med. Ja, det er gangen at holde sammen, at rejse sammen og glæder af kærlighed. Er kærlighed. Se hvilken morgenstund, solen er rød og rund, Nina er gået i bad, jeg spiser ostemad. Nina er det værste man har, og om lidt er kaffen klar. Nu kommer Nina ud, nøgen med fugtig hud, kysser mig kærligt og går, indfør sit hår. Ikke det værste man har, og om lidt er kaffen klar. Hvad siger I, unger? Tillykke! Tillykke, Hanne Erik, og håber I får en rigtig god dag, og en dag, som vi virkelig ser tilbage til. Vi vil bare sige tillykke herfra, og må Gud vi sige jer fremover også. Hej så længe. Og så 3 hurra! Ja! Kirsten Adler! Hurra!